Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på top 10 sjove ting, du ikke vidste, du havde brug for. Psst. Alle tingene på den her liste vil der være links til nede i beskrivelsen. Og hvis man vælger at bruge linkene og køber noget, så støtter man samtidig Tænkehatten kanalen. Husk også, at du kan blive en del af Hattebanden ved at klikke på subknappen. Men lad mig da ikke spilde med din tid, så jeg skal med gang med videoen og starte listen over. Top 10 sjove ting, du ikke vidste, du havde brug for. Vi starter listen ud med en gigantisk chokolade daim, og det her er den perfekte ting for alle, der elsker daim. Først og fremmest er det en ret sej daim-kasse, og enhver sand daim-fan er nødt til at have sådan en. Kassen indeholder 1,68 daim chokolade og består 20 mindre bar, så det er let at spise over en længere periode. Det er trods alt de færreste, der kan spise lidt over 1,5 kilo daim, og hvis man gør det, så får man nok meget ondt i mausen. Det næste vi tager et kig på er en af de mest klassiske spøg og skæm ting, nemlig den elektriske kuglepen med stød. Spøg og skæm ting og generelt bare jokes ting har altid haft deres helt egen charme, og de er bare sjove at prank vennerne med. Hvis man gør det rigtigt, er det muligt at få nogle utrolig sjove reaktioner, og det er altid sjovt at se sin bedste ven hoppe af skræk. På 8. pladsen tager vi kig på en klassiker med et twist. Nemlig Bean Puzzle Flaming 5 Jelly Beans Edition. Det er Bean Puzzle, som vi alle kender det fra de 1000 videoer på YouTube, men denne gang er bønnerne fyldt med chili. Alt fra en mild jalapeno bønne til en brutal og mundødelæggende Carolina Reaper bønne, der virkelig sparker røv. Så hvis du er fan af stærke ting, er en YouTuber eller bare godt kan lide en god udfordring, så er det her lige noget for dig. Den næste ting vi tager et kig på er mere rolig og behagelig, for det er nemlig en saltlampe fra Himalaya. Der er intet bedre end en flot og hyggelig lampe til ens hjem eller værelse, og det er bare det federe, når en lampe har lidt, hvad skal man sige, personlighed. Alle lamperne er helt unikke, så der er ikke to ens, da de alle varierer lidt i størrelse og vægt, så du kan få din helt egen saltlampe fra Himalaya. På 6. pladsen tager vi kigge på en maskine, alle candyfloss elskerne vil elske. For det her er nemlig en candyfloss maskine. Vi alle sammen kender candyfloss fra Tivoli eller de der spande, der bare er fyldt med det. Men vidste du, at det rent faktisk er ret simpelt at lave selv? For med den her candyfloss maskine kan alle lige pludselig lave candyfloss i deres eget hjem til deres elskede fredagsslik eller en god film eller hvad end man nu har lyst til at spise candyfloss til. Det bliver da ikke meget bedre, og så længe man har sukker, kan man lave uendelige mængder. På 5. pladsen har vi en mega chokolade Toblerone, og det her må være himlen for alle, der elsker Toblerone. Toblerone'en vejer hele 4,5 kilo, og den mængde Toblerone burde være nok til at tilfredsstille selv de største chokoladeelskere. Hvor praktisk den er, ved jeg ikke lige, men det er en ret sjov chokoladeting, som de fleste nok gerne vil have i gave. Hvis du kender en, der bare ikke kan få nok af Toblerone, eller du selv ikke kan få nok af den lækre chokolade, så er det her det perfekte køb for dig. Den næste ting vi tager et kig på er enhver hipster eller retroelskers yndlingstype af kameraer, nemlig Polaroid Now Instant Camera. Polaroids har altid haft deres egen charme, og der er bare et eller andet ved de billeder, der bare er hyggeligt og sjovt. Det her kamera er en væsentlig nyere version end de oprindelige, og både selvudløser, blitz og mere. Så hvis du er typen, der godt kan lide de lidt mere, hvad skal man sige, old school billeder, så vil jeg helt klart tage et kig på det her kamera. På 3. pladsen har vi Bean Puzzled Extreme Jelly Beans. Og det er Bean Puzzled for folk, der gerne vil have det lidt mere ekstremt. For modsat den originale version, er der ingen gode smage. Alt smager ekstremt ulækkert, og der er ikke sparet på det klamme. Der er 10 forskellige smage. Bredtage, død fisk, hundemad, rådden mælk, rådne æg, stinkdyr, beskidt opvaskevand, bussemænd, bræk og stinkende strømper. Ikke lige noget, jeg tænker lyder vildt lækkert, men hvis du har lyst til at smage døde fisk eller bussemænd med vennerne, så er det her lige noget for dig. På 2. pladsen tager vi kigge på et Coca-Cola mini køleskab. Og alle ved, at det altid er fedt at have en minibar på værelset eller i hjemmet.
Hvis man elsker Coca-Cola, er en teenager eller bare generelt synes, at køleskabet er sejt, så kan man kun blive glad for det. Det er nok en rigtig drengerøv drøm at have et lille køleskab på værelset fyldt med cola og energidrikke. Og hvorfor skulle det lille køleskab ikke være formet som en gigantisk cola-dåse? Det bliver da ikke meget bedre. Vi slutter listen af med at tage et kig på Pixiv DIY Pixlart Frame, hvilket er en fancy billedramme. Rammen lyser op med fantastisk pixelkunst, der både kan stå stille, men også være i bevægelse. Derudover er den i stand til at vise både datoen, vejret, klokken, og den har endda en indbygget højttaler, som man kan bruge sin mobil til at spille musik fra. Billedrammen styres med en app, og der er flere tusind forskellige billeder allerede lavet, og man kan selvfølgelig også lave sin egen pixelkunst, hvis man har lyst til det. Den her billedramme er helt klart noget for de kreative, gamerne eller bare folk, der elsker lidt god, gammel, retro pixelgrafik. Hvis du så videoen hele vejen hertil, så smid en kommentar, hvor du skriver, hvad du helst vil have fra listen. Så ved jeg, at du hørte det her. Og der er link til alle tingene i beskrivelsen. Så hvis der er noget fra den her liste, hvor du tænker, det kunne jeg da godt tænke mig lige at tjekke mere ud eller købe, så er der et link nede i beskrivelsen, hvor du kan finde det hele. Så tjek det ud, hvis du har lyst. Så kom vi igennem hele listen af 10 sjove ting, du ikke vidste, du havde brug for. Hvilken en af de her ting har du mest brug for i dit liv? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like, og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak for at du så med, og pas godt på dig selv. I drove a million miles to make it all worthwhile. Where can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or hell. And there's no going back, there's nothing new to see.